Goddag og velkommen til nyhederne fra Horup. Mit navn er Bob Gensplejsning. Eksperten Sten Und vurderer, at danseren Mosim kan vinde årets Vild med Hans. Til alle jer Vild med Hans seere derude. Benstrup juvelerforretningen på Østersgade i centrum af Horup blev for 14 dage siden udsat for bøveri. 4 fulde mænd kom ind i butikken og truede med bræk. De åd flere ostekager og stak af med 62 kroner. Hvad de har ædt for, ved vi ikke, men det var en meget underlig oplevelse, udtaler en tilfældig tigger. Og nu vil jeg simpelthen stille om til sportsnyhederne med Eddike Egon. Værsgo, Egon. Tak for det, Bob. Ud med sådan noget snus. Jamen, tak for det, Bob. Ja, og velkommen til nyhederne. Vi står her med ejeren af Horup fodboldbane. Nå, hvordan går det her i Horup med fodboldbanen? Tjener du noget? Goddag, jeg hedder Karl Carlsen, og ja, jeg tjener faktisk okay penge på det, og alligevel ikke. Men jeg får noget godt underholdning af her i Horup. Hvad vil det så sige? Altså, hvad tjener du penge på, og hvad tjener du ikke penge på? Altså, det er sådan lidt forskelligt, ikke? Men jeg tjener godt på det, og jeg bliver underholdt rigtig godt. Meget tit. Simpelthen, når der kommer fodboldhold ind. Ja. Hvem er de fodboldhold, der underholder dig mest? Det er simpelthen de drøn lækker babes i bikini. Ja, det lyder da også frækt. Og så sidder jeg om bag målet der ved nettet, og sidder bare og nyder det dagen lang. Ja, det gad jeg også godt at eje. Jeg skal lige have et nyt snus. Ja. Du kan komme imellem 6 og 8, der træner de i dag. Det lyder da godt. Men nu vil jeg lige sige, at du skal jo huske at vande banen og sådan noget. Ja. Og hvem fanden er det dernede? Oh fuck! Løb! Kom væk! Nu! Kom væk! Svin! Hold op. Nej, cut. Ja, jeg vil godt forsvare mig med at sige, at Eddike Egon, han er ny i faget. Og derfor kom der også lidt problemer ud af denne her rapportage. Men jeg vil nu i stedet for læse nogle af de nyeste sportsnyheder op i stedet for, så I da ikke kan gå glip af dem. Da vores reporter Eddike Egon i går udspurgte Caroline Bosniaki, om hun var glad for sejren over den tyske Josef, svarede hun, jeg smider ikke møget, hvorefter hun stak reporteren ind på trynen. Og så blev sportsstjernen Slavet Hækkam i går kidnappet. Kidnapperne udtaler, I fandme lol. 500 dask, eller vi tvinger Hækkam til at spise bratwurst. Og nu står vi om til vejret med regnværs Henning. Værsgo, Henning. Ja, tak for det, Bob. Det må jeg sige, det var en dejlig velkomst. Nå, men som vi kan se, så er det solrigt i dag ved den her tid. Lige i dag ved den her tid, ja. Og ikke så skyfrit, hvis du kigger ind, der er lige en lille sky der, men det er ikke en regnsky, den kan vi ikke være bange for. Og så derude over Udby, der er der lidt grå skyer. Så kan de fandme lære det i røvhuller. Men der har vi svømmehallen, der er lidt skygge inde. Jeg tror, de har åbent, jeg er ikke sikker. Og vi er jo kommet her på Horup fodboldbane, der har vi fået lov til at veje en stakker. Ham, der har snydt for mange 1 kroner. Og så lysmasterne rundt omkring, dem er der en 6-7 stykker af, det gider jeg ikke at tælle. De tænder her i aften, fordi der er fodboldtræning, og min søn han skal spille. Jeg er sgu stolt af ham. Han er dårlig til lort, siger han selv. Jeg tror det er fodbold eller håndbold, jeg er ikke sikker. Men det er en fin hold, han skal spille på, det er jeg stolt af. Og stregen er fint kridtet op. Og du holder din kæft, kom og se. Se hvad I lærer. Og nu synes jeg altså, vi skal... i dag, det er 3:30-tiden, der ud over Vedløsvanen og lige herind til cirka. Herind til cirka, der er der skygge.
Og der er 2 muligheder. Enten så skyldes det en intergalaktisk rumoverførsel, der vil til at angribe jorden, som har skikket den her del af universet. Eller også så er det bare de træer, der skikker fra solen. Men tak for det. Tilbage til dig, Bob. Hey, du skal på. For fanden. Nej, det må jeg undskylde. Nå, ja, tak for det, Henning. Og jamen, vi er jo sådan set fuldstændig udpumpet for nyheder nu. Så jeg vil da bare nøjes med at stille om til Bænkebid Jones i Horup Skov med hans naturprogram. Værsgo, Jones. Ja, tak, Bob. Ja. Jeg er ude for at finde nogle bænkebider. Og denne skov her, det skulle være fyldt med bænkebider. Ja. Og forresten, I skal lige huske, at der kan være mange brændenælder her, så det kan være meget farligt. Ja, det kan de nemlig. Ja. Prøver lige at stjæle hunden. Ja, lige der. Kan I se? Der er simpelthen en bænkebider. Ja, nemlig. Ja. Og bænkebideren fra mange år siden var en myre, der blev moseret med en bænk. Ja, og så vi skal lige her. Bliv her. Ja, så er en bænkebider. Det er overalt! Ja, jeg skulle gøre opmærksom på, at der er mange brændenælder her, som I har hørt. Det skulle I lige høre. Ja, og bænkebider, de er faktisk meget overfølsomme over for sådan nogle bær her. Det var de så ikke. Men bænkebider, de kan ikke tåle, hvis de bliver indklemt, altså. For eksempel, hvis de bliver træt ovenpå, det kan være meget farligt. Så kan de risikere at dø. Altså, det gør de i hvert fald, ja. Ja, det var herfra, Bob. Morter! Tak for det, Jones. Og jamen, lad mig nu bare sige, at vi simpelthen er færdige med nyhederne her i dag. Så vi ses der bare en anden gang. Husk, hvis du vil have friske nyheder, så stil om til Horups Nyheder. Direkte frisk fra Horup. Per, har du med på hatten og huller? Ja, selvfølgelig dog. Fair nok.